Yo, boys and girls, det vil være et stykke tid siden, at vi har lavet sådan en banger en video her, fordi at vi skal se stand-up i dag. Det vil være et stykke tid siden. Jeg har begyndt at nørde stand-up rigtig meget, jeg har faktisk gjort det en del her det sidste lille års tid, fordi at jeg som sagt har mit eget show, så vi skal se tre sæt i dag, og de er alle sammen fra DM i stand-up 2021, så de er super friske, det er rigtig nyt. Det er fra DM i stand-up 21, og det er Velik Velikov, det er Peter Werner, og det er Niels Nielsen. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at se de her tre sæt. Som sagt, hashtag reklame, husk gang, så har jeg også selv mit eget stand-up show, eller det er sådan et stand-up, YouTube, video, alt muligt andet show. Forhåbentlig bliver det sjovt, jeg har været på en open mic, skal på min næste herinde længe, og det var en stor succes, så jeg håber, I vil komme og se det. Anyways, lad os prøve at komme i gang med det første show, det er Velikov, hvis jeg udtaler det rigtigt, I don't know, lad os prøve at tjekke det. Velikov. Alright. Lad os prøve at tjekke ham ud, hvad han er for en type. Kropssprog og alt. Og han ligner en, der er meget ligeglad. Første linje. Hej. Jeg hedder Velik, og jeg kommer fra Bulgarien. Og nu kan jeg ikke lade være med at undre mig. Er det påtaget, den her accent, eller er han så dårlig til dansk? Nå, lad os prøve at se. Jeg kom til Danmark for at læse noget, der hedder jobopslag. Ikke litteratur eller kunst. Nej, et jobopslag kom han til Danmark for at læse. Og det er der mange, der gør. Kommer til Danmark for at arbejde. Bedre vilkår. Mit yndlige dansk rulletog er, der findes ikke dårlig vejr. Kun dårlig påklædning. Kun indvandrere, der brokker sig. Det er sandt, det er altid indvandrere, skyld. Jeg begyndte til at træne efter corona, så fandt jeg ud af, at jeg kan godt lide smerter. Endelig fik jeg noget muskler. Og det var det, den joke blev ikke uddybet. Altså fordi, at man bliver øm. Er det derfor, du godt kan lide smerte, eller hvad? Flex, okay. Tak. Og nu når jeg snakker med en pige, og jeg bliver afvist, det gør endnu mere ondt. Altså fordi du er øm, eller hvad? Det kan jeg godt lide. Okay, hvad? Det er meget well played, hele det her dårlige accent, sådan lidt forvirret-agtigt, men jeg forstod ikke det med musklerne. Er det fordi, han er øm, eller hvad? En stor forskel mellem Danmark og Bulgarien er, at her i Danmark næsten hver større by har noget, der hedder den gamle by. Ja, det er rigtig faktisk et sjovt koncept. Men i Bulgarien næsten hver større by er den gamle by. Faktisk, min by er så gammel, at vi har en turistområde, der hedder den nye by. Ja, tak. Det er faktisk en sjov take. Men vi kalder det bare IKEA. Det er faktisk meget sjov take på den gamle by. Og der måske den største lighed mellem vores to lande er... Ja, lad os få den. At vores rengøringsassistenter er også fra Bulgarien. Alright. I like it. Jeg tror, det var den bedste joke indtil videre. Den kan jeg bedst lide. De sidste 5 år har jeg åbenbart arbejdet som en rengøringsdame. Der har været et stavefejl i kontrakten. Nu det bliver rettet, og jeg bliver rengøringsmand. Hvordan? Nu tjener jeg 14 kroner mere i timen. Ligestilling, no sir! Alright. Jeg kunne virkelig godt forestille mig en type som ham, hvis man ikke synes, altså hvis man ikke lige bryder sig om det der, når man snakker sådan her, så tror jeg fandme, at han har et langt sæt, altså hvis ikke publikum, de sådan køber ind på det der. Jeg støtter LGBTQ-bevægelsen i deres kamp for at få et toilet til hver eneste køn. Sådan. For jo flere toiletter, der er. Jo mere har han at lave. Jo mere arbejder jeg for, jeg. Ja, rengøringsmand. Wow, og det er simpelthen 3 minutter. Skud ud til TV2 Play. Wow, det er 3 minutter. Kæft, man skal godt nok... Nå, se... Men spørgsmålet er, om de mener se resten af DM i stand-up, eller altså resten af de andres sæt, eller resten af hans sæt. Hvor langt er et sæt? Fordi hvis de kun har 3 minutter, det kan næsten ikke være et DM i stand-up sæt. Har de virkelig kun 3 minutter? Det kan næsten ikke passe, kan det? Hvor lang tid har de?
Åh, oh, gud, der er meget at læse her. Det kan jeg næsten ikke... Årets vinder af DM i stand-up er den 27-årige Peter Werner. Og så Niels Nielsen, nummer 3. Og Velik Velikov, nummer 2. What, det er de tre, vi skal se? Hvad? Okay, det er de tre. Vi skal faktisk se nummer 1, 2 og 3. Okay, det der, det var så nummer 2. Og så lad os se nummer 3. Det er så Niels Nielsen. Okay, det er så hans... Jeg ved ikke, om det er finaleshowet eller semifinale eller hvad. Men det er i hvert fald alle sammen fra DM i stand-up 2021. Det er noget, der virkelig viser... Og jeg håber, I vil like videoen, hvis I nyder deres stand-up content. Hvor lidt vi egentlig ved, hvad så det betyder. Sådan et mest brugte svar på, hvad så, det var sådan et kontraspørgsmål. Hvad så hvad? Og så er der bare dobbelt skak med det, ikke så? Det er noget helt andet, det her. Ingen ved, hvad der foregår. Dobbelt skak med, jeg kan godt lide det udtryk. Ender bare med at blive sådan helt filosofisk. Sådan, hvad er så egentlig? Han virker som en belæst mand, ham her. Jeg har også lagt mærke til, at der er ret meget forskel på, hvordan folk de opfatter det, bare hængt af, at man ligger trykket, når man siger det til dem. Så der er jo kæmpe forskel på, hvis jeg kom hen til dig og var sådan, hey, hvad så? Eller? Hvad så? Det er sandt. Hvad så? Det er sjovt. Det er en sjov observation. Du frastøtter begge, men der er forskellige årsager, ikke? Og det er det... Okay. Fint joke at runde af på. Jeg kan godt lide sådan nogle ordspils-observationer. Især Jerry Seinfeld, han er bare en mester til det. Men det er jo... Det er også altså rent sprogligt, ikke? Det betyder ikke noget. Altså, det er to fuldstændig tilfældige, hvor vi bare har klasket ind i hinanden, og så ja. Kører derudad. Men det ville være lige så dumt, hvis man hilser på folk, vil bare komme hen og være sådan, hej, hvordan men? Nå. Det er faktisk rigtigt. Altså, hvad så? Altså, sådan isoleret set, så giver det jo ingen mening at sige, hvad så? Så var jeg til at sige, hvorfor da? Eller sådan, hvorfor måske? Altså, det er jo egentlig bare to ord, der sig sammen. Det er faktisk en sjov observation. Og det værste er, vi ved det er dumt alle sammen. Altså, der er jo en grund til, at vi kun bruger det sådan casual, ikke? Og, altså, dygtige journalister for eksempel ikke har det med, som et af deres vigtigste spørgsmål, når de skal interviewe folk. Se sådan en politiker komme ud der, ja. Mette Frederiksen, du har lige holdt pressemøde om hele den her Mink-sag og alle de her slettede sms'er. Ja. Og derfor kan jeg simpelthen ikke lade være med lige at starte med at høre dig. Hvad så? Men det er jo rigtigt, fordi selv i artikler kan godt finde på at bruge dem, alt afhængig af hvor seriøst magasinet er, eller avisen er. Men altså sådan nyhedsværter og aviser og sådan noget, de bruger jo ikke hvad så, det er sjovt. Han har jo ret i, at vi undgår det jo sådan, når det sådan skal være pænt tale, ikke? Det er jo ikke til pænt brug. Jeg tror til gengæld, at vi sætte nogle spindoktere på alvorligt arbejde, ikke? Der bare sidder og bladet bagved. Jeg har ikke noget med det, for helvede! Jeg tror fandme, de fik også kraftige gode, mand. Du er nødt til at gå af. Der er et sted til gengæld, hvor jeg synes, det kunne være lidt sjovt, hvis vi brugte hvad så lidt oftere. Ja. Og det er i Hvem vær millionær? Undskyld, hvad? Jamen, det tror jeg kunne være det ultimative sidste spørgsmål, ikke? Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Hvad så? Og spørgsmålet til 1 million kroner. Hvad så? Hvad så? Jeg håber så meget. Please sig, du har svarmuligheder her. Er svaret A? Nå så. Nå så, okay. Ja. B. En seriøs quiz det her. Nu er vi lige... Hvad så hvad må også være en af dem? Er det B? Hvad så hvad? Ja. Måske noget med spindoktor, er sådan en callback joke. Er det C? Hvad så der? Ja. Eller? Er det D? Det betyder faktisk vand på tysk. Hvad så? Så hvad så, ikke? Ja, den er svær. Yes. Det er godt sæt. Det er godt sæt. Det tror jeg. Det tror jeg kan udfordre selv den bedste quizdeltager af. Der bare sidder tilbage sådan. Hold da op. Så er vi noget langt, bare. Hold da kæft, det er... Ja, skal jeg... Nej. Nej. Nej, ved du hvad? Altså, jeg bliver nødt til at bruge en livlin. Jeg vil gerne have lov til at ringe til min ven, Michael. Jamen, fair nok. Vi ringer op til Michael. Alright. Hej, det er Michael. Hej, Michael. Jeg sidder herinde i Hvem vær millionær med spørgsmålet til 1 million kroner. Hvad så? Hvad så hvad? Åh, tak skal du have. Det bliver B. Det bliver B. Jeg vidste, han kunne. Han er en ting, jeg faktisk går meget op i. Jeg tror, det var sættet, det her.
Ja, det var det. Jeg synes, det her det var bedre. Så det første, vi så, det var tredjepladsen. Ham er det andenpladsen, og så vinder... var det Peter Werner hernede? Det skal vi se nu. En ting, jeg godt kan lide at lægge mærke til, det er... Jeg bruger det nemlig også meget i mit show. Det er det der med, når man taler med nogen. Hvordan man illustrerer, at man taler med nogen. Og jeg synes, han har en meget sjov måde at gøre det på, hvor han sådan hopper ind og ud af samtalen. Det bare sidder tilbage sådan... Hold da kæft! Prøv at se her. Han ringer til en ven. Jamen, fair nok. Vi ringer. Så ringer telefonen, og så er det ham, der snakker her, ikke også? Og så laver han lige sådan en sidestep. Hej, det er Michael. Og så sidestep tilbage. Hej, Michael. Tilbage. Jeg sidder herinde i... Hvem? Det er sådan en åndssvagt detalje, men det er sådan noget, jeg lægger mærke til. Det kommer jeg ikke til at gøre, jeg er ret sikker på. Jeg tror bare, jeg ændrer min stemme i stedet, men det er sådan en sjov lille detalje. Nå, så det var andenpladsen til DM Stand Up 2021. Here we go, nummer 1, Peter Werner. Det var så ham, der vandt. Men jeg har faktisk gået hen og fået mig en kæreste i løbet af lockdown der. Og det er jeg ikke særlig god til. Der sker det. Jeg sidder og ser Dr. Phil en fredag aften. Jeg hygger rigtig. Sådan det. Jeg elsker Dr. Phil. Vi har mange ting til fælles. Han redder verden, og... Ja, det gør jeg ikke helt, men vi har samme hårgræns, så den har vi da. Den har vi da. Okay. Men jeg sidder rigtig og hygger, og så lige pludselig sidder min kæreste, så sidder hun og kigger helt forelsket på mig. Ja. Det er sjovt. Prøv at lægge mærke til det, han gør med fingrene. Den her. Ligesom hvis man er ved at krydre noget mad. Det er der faktisk flere stand-upper, der har. Det er forelsket på mig. Og se fingrene. Det er der faktisk mange, der gør. Så står de sådan her. Altså, man skal jo lave et eller andet med hænderne, men jeg synes, det er sygt distraherende. Så jeg skruer op. For jeg tænker, nu vil hun nok snakke om børn eller andet pis. Det er det sidste, jeg har råd til, det er helt sikkert. Så siger hun... Skat? Ja? Lige nu, der føler jeg bare, at jeg kan fortælle dig alt. Jeg vil bare gerne til fjernsyn. Ja, sådan har jeg det med dig. Hvor kæft, han lyder ligeglad. Er han aarhusianer, eller hvad? Kæft, det lyder som om. Det er den mest ligegyldige aarhusianer, jeg nogensinde har hørt. Det må han næsten være. Ja, sådan har jeg det også med. Sådan har jeg det op med dig. Åh, det er aarhusiansk, er det ikke det? Så tænkte jeg, den klarer du sgu meget godt, den der, det var det. Og slap du ud af den. Så blev hun ved, til nogen ikke bliver sur. Ja. Så siger hun, jeg har altså engang røget en joint. Okay. Du er da helt sindssyg, hva'? Og kæft, den stemmeføring, ikke også? 10 ud af 10. Jeg har aldrig hørt nogen være så ligeglad. Altså, han får sin kæreste til at virke som den dummeste person i hele verden. Okay. Det var da godt nok helt sindssygt, hva'? Altså, det er en detalje, ikke også? Men det har så meget at sige for, hvor sjov joken er. Du er da helt sindssygt, hva'? Det er fandme godt. Så du har ikke nogen gang at drukke sur mælk, fordi så er du da fuldstændig psykopat. Jeg tænker, var det det? Og det dummeste er, at jeg er konkurrencemensk. Så min første tanke, det var bare, den tror jeg godt, jeg kan toppe. Åh, nej. Så uden at tænke, så siger jeg bare det første, jeg falder ind. Jeg siger bare, fint, jeg har engang været sammen med en prostitueret. Og så til din kæreste. Så går hun fuldstændig amok. Det var ikke en konkurrence, det her. Nej, den er ikke god. Og det værste var, det passer ikke engang. Jeg løg bare for at vinde for helvede. Så sidder jeg der sådan klam lille løgnermand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg går fuldstændig i panik. Hun begynder at råbe og skrige alt muligt af mig. Jeg tænker, så for satan, hvad gør jeg nu? Det er en af spørgsmålene, hun stiller mig der. Hun råber og råber, og jeg tænker, jeg går fuldstændig. Jeg sidder og håber på, at Dr. Pillen hopper ud af fjernsynet. Der lige, lige hjælper. Der kommer ikke nogen hjælp. Så en af spørgsmålene, hun siger, det er, hvor mange du så har været sammen med? Jeg tænker, jeg redder den her, så du løber den anden vej, Peter. Ja. Så siger jeg bare, to. Nej, fordi at så... Den... Ja. Ej... Jeg ved godt, hvordan kører hende nu. Så vi bare kigget lidt på hinanden. Fordi så er det jo ham. Så siger hun, hvem? Ja. Ja, det er jo så dig og hende luderen, jo. Så siger hun, Det er sjovt. Det er fandme sjovt. Jeg synes faktisk også, det var det bedste sæt, det der. Jeg synes faktisk, alle tre er meget originale. Ikke at jeg sådan skal, at min mening kommer til at være den afgørende, men altså, Velikov set. Altså, det var den der. Han er jo rent faktisk, hvor man går ud fra Bulgarien, og det kan også godt være, at hans accent er så skidt der, og det virker i hvert fald super autentisk, og det er sådan lidt et andet take, end hvis vi er en masse danske drenge, ikke, der kommer og spiller smart. Så det er sådan lidt et outsider-take, fordi han rent faktisk er fra Bulgarien, går man ud fra. Så det synes jeg egentlig er meget originalt. Jeg kan godt lide den der joke med rengøringsdamerne. Det synes jeg var banger.
med at vores rengøringsdamer er fra Bulgarien, ligesom jeres. Niels Nielsen virker som en rigtig belæst type. Han havde sådan nogle meget eftertænksomme jokes, også med, altså meget med sprog og ordsprog og sådan noget, som jeg synes var meget klogt. Men jeg synes faktisk, det sjoveste, det var ham her. Han virkede bare så, så relatable. Det er også, det er sådan lidt træls ord, jeg skal kaste sig ud i, men det gjorde han bare. Altså det der med ham og hans kæreste, sidder i sofaen, og det er bare så relatable. Det er som en ægte historie, der rent faktisk er sket, hvor han måske lige har pyntet lidt videre på den, men og måden han, altså den der ligeglade stemme, jeg synes det der laver hele sættet, der hvor det ligesom er point of no return, hvor de sidder i sofaen, og kæresten, hun er sådan lidt, ej, jeg har noget, jeg skal sige, nu må du ikke blive sur, jeg har engang røget has. Det hele, der hvor joken sådan tager fart, og det hele, det sådan vender, og sådan, man sådan lidt, ah, på den måde. Det er så der, det er den her. Jamen, jeg har altså engang røget en joint. Hans levering her. Perfect. Okay. Det var helt sindssygt, hva'? Du er da helt sindssygt, hva'? Det er så godt. Lille detaljer, men altså leveringen her med sproget, kæmpe like. Kæmpe like. Kæmpe like. Det er tre gode sæt. Tusind tak, fordi I har set den her video. Ladies and gentlemen, husk igen dab. Du køber billetter til mit show, så er du velkommen til det. Ellers så håber jeg bare, du har en fantastisk dag. Skud ud til de her tre komikere, de er virkelig dygtige. Meget bedre end mig. De er mega sjov.